التعريف. Kom nu, Balk. Kom nu i gang, Fali. Godt det der, Fali. Kom i gang, Fali. Kom nu knæ! Ja, det er godt! Kom nu knæ! Godt, Fatty! Følg op! Godt det der, Fatty! Super godt! Super godt! Træk vejret, Fatty! Hvad skal du sige, Christian? Færdig! Højre knæ til hovedet! Højre knæ til hovedet! Højre knæ til hovedet! Færdig! Højre knæ til hovedet! Cirkulær! Højre knæ til hovedet! Op med knæet til hovedet nu! Der er helt op! Først Lovspark og så højt! Rasmus, gør det færdigt! Kom nu sidste halve minut! Kom op, Fanny! Kom nu sidste 20 sekunder! Lovspark! Super godt, Fanny, super godt. Han er trap, Fanny, han er trap. Tyskland,